Kim er butiksejer, og Susanne vil gerne købe noget af hans butik. Alt det Kim køber og sælger videre, skal han tillægge 25%. Susanne vil gerne købe en flæskesteg, der koster 125 kroner med moms. Men Susanne vil gerne vide, hvad flæskestegen koster uden moms. Det vil sige, hvad Kim køber flæskestegen til uden moms. Og derfor får I et lille regnestykke her. Med moms koster flæskestegen 125 kroner. Momsen af flæskestegen er 25%. 25% ud af 125, det er 1/5, som også er 20%. Det vil sige, at det er de 20%, vi skal trække fra de 125. Så 20% ud af 125, det er 25 kroner. Og de 25 kroner minus 125, det giver 100 kroner, som var det flæskestegen kostede før moms.